Velkommen alle sammen til en episode, vi har ventet rigtig længe på. Og det er fordi, i dag der skal vi noget meget specielt. Dikke, vil du gerne forklare, hvad det er, vi skal? Ja, det vi skal i dag, det er simpelthen, at vi skal ned og slå lidt på bonemass. Vi skal ned og være lidt super awesome og ligesom give gas på at få adgang til sølv, så vi kan begynde at få lidt bedre våben, lidt bedre items, lidt bedre... Ja, lidt bedre af det hele. Det bliver bare dejligt for her. Det bliver dejligt. Det er bare død lækker, det her. Det bliver bare dejligt. Det var det. Så den ene serie, der stadigvæk kigger med, you are in for a treat. Det bliver en vild tur i dag. Og jeg har ikke klaret bogmast i mit eget safe. Og Diggi, tror jeg, du har heller ikke klaret bogmast. Ja, jeg heller ikke. Jeg heller ikke. Og mig har heller ikke været med bogmast endnu. Så det skal nok blive rigtig underholdende. Det første, vi gør, er, at vi skal lave en masse pile. Ildpil. Ja. Og så skal vi over i sumpen og dræbe alt, hvad der overhovedet kravler derovre. Og så spawner vi ham ind. Vi skal have bygget nogle... vi skal sgu have lavet noget. Kom nu over for helvede. Gå i gang med at lave noget. Ja, for helvede, for helvede, for helvede, for helvede. For helvede. Der, så er dumt den der. Skal vi lige? Skal vi lige? Ja. Yeah. Jeg laver lige en god chat. Jeg ved ikke, hvad Bowmash... Jeg tror, jeg er bange for, at han har pisse meget liv. Og jeg er også rigtig bange for, at han bliver svær at kite. Men vi har en portal derovre. Og så skal det sgu nok gå, tænker jeg, hva'? Vi skal... jeg tænker, at vi lige sover, inden vi tog og nakker boom, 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 ham der blæ, boom, boom, det er boom, ass, det er. Blæ, boom, det er. Ja, yeah. Jeg tænker også, vi skal også lige have knogler. De der knogler, er det ikke det, man bruger til at spawne ham ind med? Okay, så skal vi derover. Sådan er det nu. Okay, okay. Er det ikke heroppe sump med... Det der, det er... Det er bjergportalen, den skal vi ikke i nu. Det er, når vi har fundet nakket boom, så får vi wishbones, så den kan vi bruge til at finde silver i bjergene, mens vi har lavet en portal til en bjerg. Så når vi kommer hen, så spiser alle deres gode mad. Og så tiltrækker vi alle monstre hele sumpen, flækker dem over, spawner bogmasse ind, flækker fjeset, og så bliver det skide godt. Vi spiser meget nu. Ja, eat the quality food, og så læg mærke til dit liv. Oh shit. Er det ikke sindssygt? Du får så meget liv, og jo mere liv du har, jo mindre skade tager du. Det er ret cool. Men jeg tænker, vi løber over til alteret herovre, og så, så slår vi lidt i jorden. Der er lidt stort som drager der. Der er en drager nede i vandet der, skat. Skal lige bare spamme der drager der. Og det var der også, ja. Den gjorde ondt. Ja, du er næsten ved at være død der. Det er det. Ej, jeg dør ikke nu. Det vil være så dumt. Det vil være så... Ej, nej. Ush. Nej. Slap nu af, hvad det er jo til. Ja, men jeg har ikke noget liv, mand. Åh, for helvede det ikke. Så løb væk. Løb igennem portalen. Det er ubehageligt, det der. Så skal vi lige heal op her. Det kan du godt se. Så kom det store syn. Åh, der er en mand ned med dig, mand. Easy. Det er jo... Okay, jeg ved ikke, hvordan Bowmass er. Jeg har aldrig kæmpet med Bowmass før. Jeg har set nogen gøre det, men jeg kan ikke huske, hvilke angreb han laver. Jeg tænker at tage ham op close. Han er nok ligesom en stor blob, så han laver nok noget gasangreb. Ja, det tænker jeg måske. Det tænker du ikke, han er bones? Nej, han er sådan en blob. Måske vi skulle gøre det på samme måde, som vi tog den anden. Eller det der med, at... Ja, med at vi holder lidt afstand, og så... Nogen, der har etikettyr klar. Fyr den lige. Ikke begge to, mand. Ej, I fucking knoldehat, mand. Så brugte den begge to, mand. Okay, måske næste gang er der en, der skal sige klar eller sådan noget. Jamen, jeg havde det jo ikke, jo. Så det var jo jer, der lige skulle finde ud af det internt, jo. Yes. Vil du ikke hjælpe mig, eller tænker du bare, fuck mig? Jo. Nej, jeg tænker jeg faktisk tit, men altså, det er ikke dårligt ment. Men der er to store drager. Pas på, det ikke. Pas på, Maja, pas på. Det er to. Gå væk. Løb ud herfra. Løb ud herfra med det samme. Så kom ned nu, kom ned, kom nu ned. Der er skelet hernede. Oh shit. Den der pejl, skal du ikke, kan vi snipe den? Jeg tror, man kan skyde den herfra. Oh fuck. Oh crap. Jeg prøver at se, om jeg kan... Jeg kan ramme den heroppe fra, nemlig. Bon. Godt lavet, Diggi. Godt lavet. Jamen, Diggi fik den. Bon. Sådan. Fuck, hvor nice. Er vi klar? Vi er klar. Nå, okay, ja. Lige på hårdt, ikke? Lige på hårdt. Hvor spawner han? Åh, han spawner lige der. Han spawner lige foran os! Har alle ildpile? Lad os få DG, der er lige ja. Gør det. Så skal jeg lige mit bue frem her, mand. Det kommer til at tage lang tid. Arh, det er satme ikke meget skade, han tager, mand. Hold da kæft. Nej, jeg tror, man skal daske ham, hvis man skal give ham god skade. Bevæg dig væk, Maja. Bevæg dig væk. Jeg tror, han har problemer med at komme igennem her, fordi det er så... Så overbegrød. Der kommer... det er rigtigt, han spawner blobs, og vi har ikke nogen poison resistance. Hvad laver du? Noget... Jamen, jeg prøver at komme rundt, men det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke noget stamina, mand. Hvad er det, man bedst en blob? Et blunt våben.
Skal jeg prøve at løbe over og se, hvad der sker, hvis man går i flæsket på ham, eller hvad? Hvor fanden er han henne? Han er snedet sig lidt væk. Nej, han er her. Jeg tror, han var gået efter jer. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg prøver at gå tæt på. Ja. Jeg giver væk, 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 væk. Jamen, det, okay, det ser ikke så rart ud, det der han gas, han gav. Han gav. Det er sæt ikke meget skade, han tager, mand. Nej, det er det ikke. Det er, vi er på røven nu, kan jeg godt mærke. Det var en syg ulykke. Og tog en halvdelen af mit liv. Ja, han spawner også skeletter ind og sådan noget. Det er så fedt. Det kan godt være, at vi bare skal holde os til at skyde på ham med bue og piler, og så håbe på det bedste. Hvad har vi fjernet? Ikke engang 1%, mand. Men det er fint. Vi fortsætter bare sådan her en time. Jeg tror måske, jeg kan stunne ham. Skal jeg prøve? Prøv. For Danmark. Det kunne jeg ikke så. Jeg er rigtig, rigtig poisoned lige nu. Det kan sgu godt være, at jeg dør. Ja, det gør jeg sgu. Pis. Så ikke noget lort. Skal jeg se, om jeg kan lave noget poison resistance, så bare stå og slå ham, eller hvad? Er dig, han skyder på mig? Jeg troede bare, vi kunne skyde ham for evigt med fire arrows, og så ville det virke med det også. Noget pis, man. Kommer til at tage en krig, det her. Vi vender lige tilbage, når vi har en bedre plan. Ikke skide godt. Nej, du skulle komme op på første scene. Op på første scene. Ja, jeg prøver på den til net, der prøver ligesom. Kom op på første scene. Kom op på første scene nu, kvind. Kom nu op på første sal. Hvad laver du derude? Jeg kan jo ikke, når jeg er fanget hernede. Kom op. Kom nu op. Jeg kan ikke komme op. Hvad laver du? Nu dør jeg simpelthen, fordi Maja er så fucking elendig. Jeg kan komme op med en fucking trap, mand! Så døde jeg igen, skat. Tak for det. Tak for lort. Jeg må kys på kinden. Altså, jeg vil have et kys på kinden. Jeg har ikke fået et kys på kinden. Får jeg et kys på kinden? Nej, det tror jeg ikke. Ja, på et tidspunkt. Hvor tænker jeg sidde og lave det her single player, mand? Nej! Kræft, det er det der. 5 hours later. Vil du være ordentligt her? Nej, jeg gider ikke plante noget. Vi skal ned og nakke bossen nu. Stop med den mark, Maja. Stop. Stop, Maja. Så her. Jeg har en plan. Jeg har en fucking plan, mand. Jeg har timet og tilrettelagt det her, okay? Godt, skal vi så komme i gang? Så du skal stoppe med høsteskat. Der er jo ikke plads i kisten til det, for helvede. Kom så herover, kvinden. Men er du blevet sindssyg? Vi skal afsted, Maja. Ja, vi har sgu ikke tid til at farme og rende rundt, mand. Nu må du kraftede, ja, altså, man kan... Står den, ene ser, den ene ser, vi har, mand. Han har siddet og ventet til det her i, jeg ved ikke, hvor lang tid, og så vil du bare farme. Og du skal lige høste en ikke lille radise, mand. Hvad fuck skal det hjælpe verden, altså? Jamen, Jesus Christ, mand. Jeg står og går ned. Jeg kan jo nå at... Skal vi lige farme, inden vi tager afsted? Nej. Jeg gør det lige alligevel, for I står bare... Ja, vi står og venter på dig, ja. Nej, I tager lang tid, når jeg først er farme. Hold kæft, velkommen til Battle. Jeg vil ønske, det var mig. Mig DG skal stå dernede og kæmpe imod Bone Fjæs. Vi skal have ham lukket helt ind i arenaen, DG. Du skal have lidt mere mad. Eller noget liv i hvert fald. Jeg er lige ved at spise. Får lige den her. Og lidt op her. Godt. Og vi skal også lige have dækket det der bål over med noget træne. Så... Jeg har lige smidt alt, hvad jeg havde. Ja, selvfølgelig er det. Og alle dine tools også, vel? Ja, tydeligvis. Min sykse og min pickaxe, ikke? Skat, der er en dør hernede. Hey, jeg vil lige reparere en dør mere. Skat, der er en dør hernede. Der er endda to døre. Men det hernede er der sikkert. Helt ned i bunden af tårnet, det er security. Nu skal jeg skide rum. Altså, det er goldrum. Der er faktisk mange steder, jeg hellere vil være end midt ind i hans ansigt. Tænker, når vi kommer tilbage, Maja, så... Perform. Yeah. Ikke nogen undskyldninger. Indtil da, så kigger jeg på Facebook. Adlyd og erkend, ikke? Det er de to ting, vi skal bruge nu, ikke? Vælg lige lidt på Mike X. 2 sekunder. Ja, men jeg sad fast i et fucking træ. Ja, men det gør du altid. Altså, det er som om, du ikke kan se den. Det er lige før. Nej, men det er de der lortegrene, der stikker ud i jorden, så lige pludselig står man bare og løber i luften, mand. Og så tænker man, hvad fanden sker der? Men tænk, hvis de der grene der, de rent faktisk kunne slå dig, så havde du været død flere gange til træerne i det her spil her, end no energy. Hvor fanden er du henne, mand? Kig på kortet, mand. Løb lige ud for helvede. Ja, ja, ja. Skal nok. Skal du have et kort, eller hvad? Fysisk kort, eller kraftkort, eller noget? Jeg kan se svinet nu. Ja. Der er nogle drager ud til... Det var en frost area, jeg tror ikke ramt. Den der poison resistance, ikke? Når de der grønne begynder at komme lidt for tæt på, så drik den. Han er lige der. Han kommer lige. Pas på, han laver bøvs og bræk. Væk på den der, så. Ja. Poison. Ja, men du kan også godt slå på ham lidt. Hold da op. Hold da op. Jeg er væk. Ja, men jeg skal nok. Får du skudt nogle pil på ham? Ja.
han spillet med grænkogler, skulle jeg sige. Bagfra. Jeg går bag ham, så I skyder ham derfra, jeg går om bag ham. Ja, skal jeg nok. Åh, kæft, han slår hårdt, mand. Så ligger der fucking træster dem i vejen, mand. Det er fucking... der er de træer igen, jeg magter ikke at høre på det mere, mand. Nu står du simpelthen med de fucking træer, mand. Det er de der fældede træer, mand. For helvede. Jeg bliver simpelthen idiot, mand. Digge, han dør ikke til bossen. Han dør til fucking træer. Og det er ikke første gang. Sig det bare. Er han død til træ? Jamen, Digge kan ikke magte træerne. Det er man skulle tro, at det var alle de der monstre, der vælter rundt. Men det er... Bare om lige bagfra, Gags. Ja, jeg skal bare lige heal lidt. Vi skal prøve at se, om vi kan time det her lidt bedre. Nu, jeg løber om bag ham nu. Og så kommer der lige jeg angriber ham. Ja, så skal det så er det ikke i gang med det. Det er ikke klart. Nej, Digge, han hjælper faktisk meget mod det. Det er sådan, de tagger mig. Og så slår jeg ham, så løber du væk. Så væk. Der var du lidt for langsom. Heal dig, inden du går over til ham igen. Så løber jeg væk. Det er bare sådan, vi skal gøre det, ikke? Vi skal bare ikke løbe for langt væk fra ham, sådan, så vi ikke kan komme tilbage, inden han angriber den anden. Vi skal finde en god rytme. Maja sparer ved med at give ham det der poison der, så... Ellers lyder frost. Okay, Digge, så er det dig, der skal slå ham nu. Jamen, jeg prøver stadig lige at prøve at heal lidt. Tag noget healing. Ja, I'm gone. Nu er jeg på ham. Så er der over angreb igen. Okay. Fuck, jeg bruger for meget stamina. Så er det væk, Digge. Væk. Ja, skide godt. Jeg løber lige over. Højre. Jeg løber væk, han kommer på mig nu. Nej, det er herovre. Herovre. Du tænker, Digge kan jo ikke se noget, skal jeg? Nu kæft. Jeg er bag ham nu, jeg er med at smække ham. Hvor er jeg lavet midterslaget der? Reactor, det er måske skade en del. Ja. Så langt, så godt, vel, eller hvad? Ja, han er langt nede nu. Ah, okay, jeg er meget lav nu. Jeg er væk, skal jeg. Han regenererer, altså vi skal til at på ham igen, det er ikke? Ja, og net. Where are you at? Jeg er lige bag ham. Au, for fuck's sake. Fuck, min fur er gået i stykker. Gå nu væk, mand. Fucking fanboy. Der kommer drengen, ja. Højere. Så har jeg ikke noget fucking stamina, mand. Are you kidding me? Træk os lidt tilbage, DG. Lad os prøve at se, om vi kan lokke ham over til arenaen derovre. Så Maja, du løber tilbage og fikser din bud i tårnet, okay? Jeg er i gang. Tag den passivt. Vi behøver ikke presse så hårdt hele tiden. Jeg ved bare ikke lige, om han regenererer. Skal vi holde ham nede med buen? Jo, det gør han. Sørg for, at han hele tiden får lidt skade, så kan det være, han ikke gør det. Med mig herovre, DG. Den her vej. Hvis der er der overskud til det, så giver ham lige en pil eller sådan noget, ikke? Åh, så kom, fanden kom han fra, mand. Sagde det jo. Han brækker sig. Og han healer, han gør, jeg kan se det. Ja. Det kan være, vi skal satse på bare løb hen og slå ham en enkelt gang. I stedet for at slå mange gange. Bare løb hen, slå ham, og så sprint væk igen. Bare et slag. Jeg skal ikke ud i vandet. Gå nu op, mand. Åh, gå nu op. Du er simpelthen ikke mere. Du presser vandet, ikke? Åh, men ja, det der stamina der, det tilter mig fuldstændig. Vi har sgu da lavet god mad, for fan. Ja, men jeg har også spist alt muligt, men det tilder mig bare det der med, at den lige pludselig siger, nej, okay. Det er fordi, okay. Vi ikke er restet mere, og vi er våde, så vi får minus i stamina to steder, mand. Han er på vej over, han er herovre nu. Ja, nu, men jeg har altså lige en dravgør et skelet her, der mener, de skal lege. Ja, jeg har ikke noget fucking stamina, mand. Lad nu fucking vær, mand. Åh, jeg dør nu, mand. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan prøve at redde dig her. Du skal op i dit fucking tårn, skat. Gå nu fucking væk, mand. Jeg kan ikke komme forbi. Ej, fucking draugr, der lige tog mig fra siden af med en bue. Er du ikke oppe i tårnet, eller hvad, kvinde? Bue og pil, skat. Bue og pil. Spænd pilen. Det her det bliver bare en god boss, for han healer, han gør. Skyd så det fucking boss, skat! Jeg er død. Nå. Det er en draugr, har bue og pil. Ja. Det kan de jo have en gang imellem. Ja, jeg har ham herfra nu. Han kigger på mig nu. Så du lige kan bare give ham to slag, det er nok. Nu brækker han sig. Kan han lige få fire slag. Og så bare væk igen. Så bare sprint, hop, dans væk. Arh, ikke den samme vej. Fuck det ikke. Hvorfor løber du den samme vej, jeg gjorde, mand? Du skal løbe en anden vej rundt, jo. Gå nu fucking væk ud af det vand, mand. Det var dig, der styrte din egen. Hvad laver du? Jeg sidder fucking fast i det her pis, fordi den der fucking lortestamina, mand. Du har også en, når du har den der i hånden, så bruger du mere stamina. Jeg synes ikke, det er en plan, jeg har designet, der går, der går skide godt. Det var kaldt med poison piss. Så nu har jeg ramt ham tre gange. Rammer ham bare to gange, og så løber væk, DG. Så bare løber væk igen. Så bare sprint og hop og dans og whatever.
Godt, så løber jeg ind og slår ham et par gange her. To. Tre, og så bare væk. Tre slag, og så hop væk. Så lad så meget stamina op, du kan. Ja, lige præcis. Bare lige tre slag, og så bare væk. Så løber jeg hen og dasker ham nu. Jeg skal bare lade lidt mere stamina op. Nu tager jeg lige igen her. Ja, den er ved, du er tør. Jeg tror, det er godt træk, det der med. Slå ham tre gange, og så bare sprint spurt løb væk. Ja, jeg har ikke flere ispil. Nej, så skyder man andet. Bare du skader ham lige smule. Jeg tager noget mad her lige hurtigt. Diggy, pas på, pas på, Diggy! Oh god, mand. Løb du den anden vej rundt? Ja. Godt, jeg dasker ham. Det var mig, der blev dasket. Du skal ikke gøre noget nu, Diggy. Vent lidt. Jamen, så længe han bare brækker sig. Fuck, jeg er død. Det er ikke, du er intet liv. Du skal leve væk. Du skal altså helt væk. Nej, nu. Nå. I'm dead. Og jeg er overcombat. Ej, det er fedt. Jeg tog mit lig, og så kunne jeg ikke bevæge mig. Så sådan, nå. Jeg lukker ham lige helt ind mod midten. Så kan du komme over lige og slå med røven, nemlig. Nu har han slået, så er det bare på, mand. Sådan der, mand. Så løber jeg væk her. Så når han vender sig om, så løber jeg tilbage. Ja. Det er smukt, det der, Diggy. Ron, we can do it. Ja, jeg skal bare lige lade lidt stamina op her. Har du etikettyr klar, eller hvad? Skide godt. Tak skal du have. Så løber du den anden vej rundt, når han kommer herover nu, nemlig. Godt. Så har han slået. Så er det på om det dumme svin. Ja, lige nuagtigt, mand. Bare dask ham, og så væk igen, Diggy. Han vender sig om. Godt lavet, mand. Fuck, det var godt. Jeg tror kraftigt, man rammer det der kran i midten, når han slår. Ja, det går for ham. Det der med skjold og muligt lort, mand. Fuck det, det er bare det her, man skal gøre. Du skal med rundt, Diggy. Du skal med rundt. Du skal være bag ham. Ja, jamen, det er bare den der grønne giftsky der. Der er bare sådan lidt... Du har resistance, ikke? Jo, jo. Nu har han slået, så er det bare på ham, mand. Ja. Dask ham, Diggy. Ja, jeg prøver simpelthen at nå op til ham. Han har slået igen. Jeg går på ham. Okay. Skal jeg lige væk her? Jeg har mistet meget liv, det her. Det er godt, det der, Diggy. Det er godt, det der. Så vi har fundet teknikken nu. Alt det der, vi gjorde før med at løbe for langt rundt og sådan noget, det er bare close quarters. Ja, slå det dumme svin. Han har også... Ja, han kaster det der lort. Sådan der. Jeg laver over på ham også. Jeg tager noget poison resistance med tilbage til jer. Skide godt. Han har ikke ramt mig endnu en eneste gang. Ej, han fik lige fingrene i mig. Jeg tog lige fejl, nemlig. Han har slået. Som man siger. Bare på ham, Diggy. Godt lavet. Kom så, Diggy. Yes, man! Jeg er fucking dumme svin, man! Fuck, man! Puff, man, selvfølgelig, man. Fuck den her boss, man. Never fucking again. Ej, jeg har aldrig været så presset i mit liv, man. Puh, ej, det... Hold nu kæft, et dumt svin. Var der nogen, der fik noget overhovedet, eller hvad? Ja. Samme pilsner! Åh, hvor nice. En wishbone. Har du givet en til mig også? Ja, jeg havde kun to. Har vi kun to? Jo, jeg har fået en. Nice. Fuck, hvor godt. Lad os komme tilbage til basen, mand. Det er vist der. Ja, lad os bail out. Jeg har også en. Okay, jeg tog det bare med på, hvis ikke var tæt på, jeg var for fuck, en mongol boss, mand. Jesus Christ. Hvis alle bossene var sådan der... Det er drag. Fucking challenge. Dragen er ikke så slem. Puh, holy shit, mand. Og det er sådan, man gør. Det tager kun 3 mand 5 timer. Og en del råb og skrige, det er... Ja, jeg må sige det sådan, jeg har aldrig haft så større lyst til at slå min skærm så hårdt. Nej, jeg har aldrig haft lyst til at kvæle spillet med det der. Puh, nu skal vi farme, og vi skal op og farme silver. Vi skal lave hammer. Næste gang I ser, så løber vi alle sammen rundt i silver. Og dask og svanser. Rundt. Kan I have en fantastisk dag med navnet Gex? Jeg håber, I kunne lide den her episode. Den er ekstra lang. Det ved jeg godt, I elsker. Kan I have det dejligt? Vi ses. Så tak for det. Vi glemmer lige det. Vi skal lige ned og sætte trofæet på dernede, ikke? Det er vigtigt. Det er vigtigt. Ja, det er rigtigt. Kom, skat. Ej, det skal lige... Det skal den ene se, jeg skulle også med. Ja, det skal han sgu med alligevel. Så kan vi også nyde DG's vej, som man så vælger at ignorere selv med løberskranten. Den er smuk. Den er lækker. Den er flot. Kommer du? Det er et øjeblik af ordentlig skønhed. Der er ikke tid til at sortere nu. Det er bare lige hurtigt lige noget. Jamen, der er ikke, det der med bare lige hurtigt. Det ødelægger simpelthen flowet i videoerne. Kom så her ned, fuck!
den der også, mand. Om du så skal hoppe igennem væggen, mand. Jeg er lige glad. Kom nu herned. Det er et stort øjeblik. Det er på film, skat. Prøv at i stedet at være månelandingen, også? Der kun havde været 10 sekunders, der kun havde været 10 sekunders film, de kunne lave det op, fordi de ikke havde mere med, ikke også? Så havde de ikke fået andet end sko og en hæk, fordi du simpelthen er så langsomt. Så kom ud og fucking røv, mand. Jeg elsker dig, skat. Mors, mit barn. Flampe mit hjerte. Det er mig en stor ære at tildele Martin. Dette klamme nederen. Fy for. Whatever that is. Føj for helvede. Damage modifier resistant versus blunt slasher pierce. Det er nice. Sådan. Så det vil sige, man tager mindre skade for alting, basically. Det er godt. Det er den, jeg tager på mig. Den kunne vi godt have brugt nu her. Må du gerne sige farvel til folk, der er ham den ene, der sidder tilbage. Så Simon, der sidder og ser med, kan du have det fantastisk navn, det Gags. Tjek de andre to i beskrivelsen. Der er både link til Majas kanal og hans webshop, der også link til DG's kanal, hvor han laver pasta og sådan noget, hvis jeg har lyst til at se. Det er ægte italiensk. Og så hvis jeg har nogle spørgsmål, så ring til 2605-8481. Det er DG's nummer, nemlig så kan I spørge om, hvad du... Ej, det er det ikke. Det er ikke ham. Det er en eller anden... Jeg ved ikke hvem der har det nummer. Det er... Don't fucking do it. Det er ulovligt at have telefon. Kan I have det dejligt, vi ses. Og nu vil vi tre voksne mennesker græde. Vi ses.